hedder Carola og arbejder som produktspecialist. Handelsuddannelsen er opbygget på den måde, at man kunne få noget erhvervserfaring med det samme. Jeg var med til at stå for produktionen af visir hos Urbana. Jeg kunne få 100.000 fra starten af, så jeg kan godt forhøje ordren, hvis det er. Da coronakrisen brød ud, der fik vi en ordre ind på 1,4 millioner visir. Det er et skulderklap, at man er med til at være med på sådan et projekt. Jeg er en med et stort driver, og jeg kan godt lide at tage udfordringer op. Den bedste måde at gøre det på, det synes jeg var at tage handelsuddannelsen.